Freja, det er jo bare en leg. Ej, det gør hun. Freja, min leg! Ej, den var så fin. Ej, den var så fin. Okay. Jeg har fået til opgave at passe de her to små rollinger. Hvad hedder du? Saga. Hvad hedder du? Freja. Ja, så i dag har jeg tænkt os at lave sådan nogle små udfordringer, så vi kan lave sådan en søster-challenge. Er I med på det, piger? Ja. Okay. Så tænker jeg bare, vi går i gang. Jeg ved ikke, hvad laver du, Freja? Nu er det slet ikke sådan, at det er alvorligt. Ej, det er så vildt. Okay, jeg skal lige tælle, hvor mange rosiner der er her. Okay, nu har vi hver to bælger her med vand, eller to skåle med vand. Og hver af dem kommer der 38 rosiner i. Og nu, ja, på det er lige noget din. Ja, du skal også lige... Nej, men det er jo krøllet sammen, mand. Nå, mand. Så er det bare nemmere for dig, jeg har lyst til. Nej, jeg kan ikke lide. Okay. Jeg kan ikke spise så meget. Så handler det om, jeg skal lige rulle den lidt rundt. Hvem af jer kan spise, kan fange flest af de... Nej, med ansigtet. I skal hælde den om bag på ryggen. Hvem af jer kan fange flest rosiner, når det er tiden er gået, okay? Ja. Og vi begynder 3, 2, 1, nu. I munden. Ja. Det griner mig jo, Føj. Føj! Kom så, Fia. Så tager det hår op i en høst og helt sammen. Seriøst! Ej, Føj, og hælder ham bag ryggen. Er der for meget værd i piger begge to? Nej, det er fordi, de jeg kan få munden derhen. Ja, vælge pjek. Okay, lad os lave det hurtigt, så. Stop, nej, skulle du ikke sige til mig på hænderne? Hvorfor kigger du mig? Hey, vodka! Ej, er det okay? Er du okay, så? Nej, det vil jeg også virkelig. Ja, jeg har kun 3, men det er fordi, det går ondt i mit. Ja, ej, så skal vi stoppe. Skal vi stoppe, piger? Nej. At... jo. Jamen, Freja, du har også vundet, fordi du fik flest. Så det kan Freja. 1 point til Freja. Nej. Jo. Du kan også lade være med at få pointet. Så vil jeg have penge. Okay. Ej, ikke kaste med maden. Piger, for helvede, det skal vi altså have tørt op, inden mor kan hjem. Ej, piger, det drøber. Hvad laver du? Freja, du kan bare stå og danse. Stop, der er præcis lige meget i. Du må stoppe. Okay, nu til næste udfordring. Ej, det er lidt længere nu. Hvad fuck, det var lidt. Okay, vi skal se, hvem af jer, der kan drikke det her vand hurtigst. Ja, yes, seriøst. Men, nej, du har ikke sagt noget. Ej, undskyld. Okay, nej, okay, er klar? Ja. Yeah. 3, 2, 1, nu, hey. Bak på dem. Nej, det er ikke, jeg skal ikke tage noget. Jeg gider ikke. Nå, okay, så taber du. Jeg tror det hele. Freja! Ej, nu kommer hun ind og græder. Freja! Freja, det er jo bare en leg. Nej, men... Okay, vi er alle sammen glade igen. Vi går videre til næste udfordring, nummer 3. Og det handler om at spise den her is hurtigst. Nej! Jo. Kan lige åbne den. Hvordan? Nej, igen. Vi kan også have voldsomt, så er det også lidt hurtigt. 5, 3, 2, 1, nu.
Der er gået til, den er gået til den derovre. Ej, var I gode? Og I skal selvfølgelig stoppe, hvis det bliver for behageligt. Det har du prøvet før, hva'? Ikke meget. Hvad smager den der is af? Jeg har prøvet 100 gange, og jeg har vundet 100 gange. Nå, okay. Så har du da noget at leve op til nu. Kom, Sofia. Ja, det er ubehageligt. Jeg vil altså ikke gerne. Nej, ikke op i vindueskampen. Så smider det i skraldespanden. Freja vinder den her runde. Har du vundet? Hey, godt, Freja. Er du okay, så? Milo? Har du helt blå mund nu? Ja. Jeg synes altså stadig konkurrencen er i gang. Nej, det er det ikke. Okay, fjerne. Hvorfor er du så god til det? Du har spist lidt meget is. Kan jeg smage den der? Nej, jeg vil godt smage den. Jeg kan ikke gå lige mere. Okay, så du får nu 30 sekunder til at huske så mange ting som muligt på det her bræt. Og så skal du bagefter fortælle mig, så ligger den ovenpå igen. Og så skal du fortælle mig, hvad der ligger der, okay? Ja. Er du klar? Ja. Okay. Og så den tid starter nu. Jeg ved sgu ikke, hvad det er. Nå. Jeg siger bare noget papir. Hvad er det for tyskerne? Så. Okay, fortæl mig, hvad det er. Okay, det er en højlestik. Ja. En bakkedok. Tygummi. Hvad hedder det? Noget papir, der ligger der. Og så en saks. Noget papir, der ligger der? Ja, en saks. Ja. Og... er det mere? Ja. Hvor mange? Det mangler to ting, tror jeg. Jeg tror det. Jeg ved det ikke, jeg gjorde. Nej, okay, fint. Der er nogle ting hernede. Og bagefter så tager de her viskestykke for. Og så skal du høre dig efter. Det er meget sgu lidt tid, skal jeg kigge på det sådan. Så tager jeg det her viskestykke for. Og så skal du huske mange ting som muligt. Og så tager det på for igen, og så skal du fortælle mig, hvad der ligger der, okay? Okay, er du med? Din tid starter nu. Hvad er det? Har du kigget? Nå, okay. Hvad er der der? Et barbetjæt. Ja. Og en solavand. Ja. Og en mand? Ja. Nej, du må ikke mærke. Det er snude. Jeg ved det ikke. Ikke mere? Nej, det er også flot. Det var, ja. Se, det var en saks. Og en guldrød. Jeg sagde den der, og jeg sagde den der. Nej, du sagde ikke tykke mindre. Det er meget mærkeligt. Udfordring nummer 4 handler om, at... Nå, har du ikke færdig med at spise den? Jo. Handler om at med bind for øjnene. Hvad har du med? Oh my god, yes. Hvad laver du? Kom nu, gang, hvad du skulle sige. Med bind for øjnene, at de skal tegne den allerbedste. Og så ser jeg, hvad I skal tegne. En and. Og jeg siger, at I skal tegne tre ting. Og jeg skal nok sige det undervejs. Så de skal have bind for øjnene. Er den på stolen? Er den der vej? Er den der vej, Tobi? Okay, kan du se noget? Okay, I skal tegne. I har 30 sekunder til at tegne den allerbedste giraf. Ej, jeg kan ikke tegne en giraf. Og så er der nu. Det er det der. Hvad? Det griner ikke. 15 sekunder. Nu har lige nogle øjne der. Så, færdig. Jeg er done. Done. Hvad er det, jeg er done?
Hvad vi ser jer, Tania? Det er Saras giraf. Det er Frejas giraf. Jeg vil sige, man kan se, der er lidt ben og lidt hale og lidt krop og hoved. Jeg kan ikke hænge sammen, men... Kan du forklare mig, hvor er det? Det er hale. Er det halen? Og det er kroppen, og det er de runde øjne. Jeg kan faktisk godt se ideen. Jeg kan faktisk godt lide at spække. I får begge 12 point for dem her. Juppie! 2 point! Og I kan ikke se noget? Nej. Okay. Jeg lader på øjne. Og I tegner det bedste hus, og du begynder nu. Jeg kan ikke. Jo, jeg tror godt, du kan. Jeg tror jeg. Og der må godt være lidt gynger og sådan noget i haven og sådan noget. Ja, så fint. Okay. Jeg håber bare, at han er godt. Jeg er færdig. Jeg Hvorfor skal min gynge have fugle? Nej, ikke nu. Frej, ikke nu. Frej, ja. Jeg er ikke færdig. Nå, okay. Vi har 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Mit dømmer! Okay. Freja, hvad har vi her? Nej, jeg synes, det er mega flot. Det er gyngerne, ikke? Og hus og skovst. Freja, nej! Så er der noget med grin. Jeg er heller grin, jo. Ej, Freja, den var så flot. Jeg er bare grin. Nej, hun grinte ikke, eller? Nej, det gjorde hun ikke. Jeg var grin, den var så fin. Ej, den var så tydeligt se, at det var gyngerne og hus. Ej, den var så fin, ikke også? Jeg synes, I begge to får et point for den der. Og så laver vi en ræb, Pia. Vi griner ikke af hinanden. Nej. Hvor er dit hus, Inge Sara? Vil du godt lige se dit hus? Jeg har kun en sammen. Har du kun en? Okay, wow. Ja, jeg har også gjort sådan her. Kun støtte, jeg kan ikke lide mere. Okay. Vi skal lige vende for en igen. Hvad laver du? Hvad laver du? Du skal ikke tage den. Med den røg jo af. Den røg jo ikke af, du tog den lidt meget af. Okay. Sidste, og så husker vi, at vi griner ikke af hinanden, fordi vi gør altså det bedste, vi kan, okay? Og nu skal jeg tegne mig. Ej. Og jeg vil nu. Ja, 15 sekunder igen. Jeg tror. Er I færdige, Pia? Ja. Det er det færdige resultater. Prøv, I må godt kigge på dem. Jeg er så grim. Nej, du er så grim. Altså, man kan tydeligt se, at de begge to er mennesker. Ja, men jeg skulle tage man kan tydeligt se kroppen og fingrene og hænderne og benene og ansigt. Her kan man også se, jeg ved ikke, hvorfor jeg skal have en firkantet krop, men hvorfor skal jeg være sur? Her er det mindste glad. Jamen, det kan jeg jo ikke få, når jeg lukker øjnene, altså. Jeg synes også, at de begge to får et point. Var I gode, piger? Nej, vi er, fordi det var ikke. Nej, det skal vi heller ikke. I er så gode? Begge to. Okay. Okay, den sidste udfordring går ud på, at I skal være smage... Lad os lige gøre med det der. I skal bare smage, de kan ikke se noget lige nu. I skal bare smage på, hvad det er her. Okay? Og så skal du gætte, hvad det er. Er du med på det? Ja. Okay. Ja, du må godt holde suret selv. Jeg kan ikke, for jeg skal filme det. Ja, lukker hende godt. Det er mælk. Du skal da ikke kigge din lille snudbold. Ja, det er rigtigt. Lad være med at kigge, for jeg ved ikke, at du kigger. Det er ikke sjovt. Åh, det miste. Ej, nu har jeg ikke en bind for hende, fordi hun snydede mig. Okay. Så kan jeg... Okay. Saftevand. Ja, det er rigtigt. Det er stærkt, det er saftevand. Næste. Jeg kommer så. Tag du bare selv sugerøret. Du skal lidt længere ned.
Nej, nej, du skal lidt længere ned. Nej, nej, nej. Du skal have sugerøret. Ikke komme her, den er her, kan du høre? Lige præcis. Nej! Okay, hvad sagde du, troede du var? Konkurrence. Okay. Så prøver vi den sidste, okay? Ketchup. Ja, det er rigtigt. Du må ikke sige noget til Sara, okay? Lover du det? Mm. Nej, du gør ikke. Gå ind på værelset så. Du må godt komme, så. Freja, du må ikke sige noget. Du skal lige have bind for øjnene først, fordi jeg kan fornemme, at man kan snyde. Du skal nu smage. Der er fire ting, du skal nu smage på, ikke? Og så skal du fortælle mig, hvad det er. Jeg har ikke det med. Okay, den første. Tag suret her. Kan du høre den? Tættere på. Med tænder. Det kan du. I mælk. Ja. Kan du ikke lide mælk? Du havde den. Jeg tager den hen til din mund, sådan der. Åh, det er surt! Kan jeg ikke tage til den? Jo. Ja. Jeg kan ikke få noget. Nå, men lige skulle vente, og så kom. Den her? Nej, det er den her med sugerøret. Her, nej, længere op. Ej, hvor er det klam. Okay. Er det konfret? Eller? Nej, jeg kan ikke huske, hvad det var. Nej, okay. Jo, det er fint. Kom, så den næste. Den sidste her. Den sidste. Herover. Nej, det er herover. Nej, du... Sara, nej. Ja, præcis. Oh my god. Sara, hun blev ved med at drikke ketchupen. Ja. Men gættede også på, at det var ketchup. Det fik vi nemlig bare ikke lige med. For nogle vinder, og vi er færdige med dagens konkurrence. Og vinderen er, hun har trommehjul. Freja! Du vandt! Og du er en taber. Nej. Men nu skal du få Freja lov her til at smadre et æg i Saras hoved. Nej! Er du klar? Nej, Freja, skal du ikke løbe? Nej, her. Det er ikke banken. Nej, her. Nej, okay. Sæt dig lige. Ja. Er du klar? Nej. Ej, måske ikke. Freja, hvad var det der? Altså, det var ikke det, der skulle køre. Hvorfor slår hun brudt derovre? Vil du godt have et æg i hovedet? Så jeg har fået lov til at smadre ægget. Det er faktisk lidt for dårligt. Nej. Tak fordi du så meget. Så går det, når jeg babysitter. Ej, nu skal du ikke sidde der.